morgentrafikken. Åh, ja. Det vender man sig aldrig til, tror jeg. Sådan rigtigt. Jeg gør i hvert fald ikke. Jeg synes, det er monstertræls. Det er faktisk det bedste. Det allerbedste ved at arbejde, når der er ferie generelt og sådan nogle ting, det er bare, at der kan man virkelig, nyde. At så er, der er det simpelthen, som det burde være. I dag har vi lige et lille projekt, som jeg gerne vil indvie dig i. Vi skal nørde lidt med min lommebog. Vi skal nørde lidt med min lommebog her. Vi skal nørde lidt med min lommebog. Som du kan huske, så købte jeg det her cover. Og det sidder jo ikke rigtig lige fast på lommebogen. Og det er jo et problem, når man går, og man lige skal... Så skal det jo sidde fast og ikke flimse. Fordi så kan man ikke tage ordentlige notater. Og det skal man jo kunne gøre med sin lommebog. Men først så skal der lige overstås en arbejdsdag. Det er solskin. Det ser ud til at blive godt vejr. Så det er dejligt. Men nu vil jeg køre ind. Jeg er selvfølgelig i god tid i dag. Not. Så nu vil jeg køre ind, og så vil jeg lige arbejde lidt, og så ses vi lige om, skal vi sige, cirka 7,5 time. Så er der jo sgu gået 8 timer. Det var lidt lang dag i dag, må jeg godt nok have lov til at erkende. Der var smæk på, der var meget, der lige skulle ordnes, og... Ja, det er lidt sådan, når man sidder i de der positioner, hvor man skal prøve at hjælpe flere forskellige instanser, både internt og kunder eksternt, så kan det godt gå lidt op i hårdknude, hvor man ligesom føler, at man bliver skudt på alle sider, og det har været virkelig sådan en dag i dag. Nu skal vi heldigvis bare hygge os. Nu skal vi lave fuldstændig det, vi har lyst til, og det bliver blandt andet lige at få lavet den her lommebog, som jeg gerne vil have, den skal være. Men vi har faktisk lige et lille hængeparti, vi først lige skal ind og have kigget på. Pas ikke ret kønt, hva'? Sådan set i forhold til det gamle, så ligner det jo... Jeg ved fandme ikke, hvad det ligner. Det gode ved det er, at de har fået en ret flot fyr ind i det. På billedet der, det synes jeg da faktisk, det er ganske udmærket. Nå, så er vi her igen. Det som det faktisk alt sammen skal handle om, og som jeg slet ikke er kommet i gang med endnu, klokken det der 6 om aftenen nu. Og jeg har lige sat mig herude i skuret, fordi nu er det kommet både til at handle om først at være på arbejde, og så sidenhen så kom det til at handle om at hente pas. Og det har jeg ikke engang fortalt, hvorfor jeg var nødt til at forny mit pas. Min mor har fandme taget røven på mig. Hun fylder 70 snart, og hun har sgu inviteret mig og hele det resten af den pukkelrøllede familie, de grimme store brødre og... Slæng og påhæng og Cindy og alting med til Tenerife, til sol og palmer og kællinger. Altså jeg kan slet ikke rumme, hvor glad jeg er for det, og hvor fedt det bliver. Jeg har aldrig prøvet at være ude at rejse med hele min familie samlet. Altså jo, det gjorde vi jo, da jeg var helt lille. Jeg er helt stress overhovedet, altså jeg rejser jo ikke normalt, så det er jo bare sådan, det er ude i fremtiden nu. Og tænk, hvis man bliver syg, eller ikke kan alligevel, eller sådan noget, der er tusind ting, men det bliver så godt. Ned og bare få noget varme, når det bliver allermest mørkt, det bliver pisse, pisse fedt. Nå, det er slet ikke det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om den her bandit her. Som sagt har jeg en lille udfordring, at...
hvis man ser nogle af mine tidligere videoer, så vil man vide, at denne her har jeg købt for lille. Den passer ikke. Det er sådan et omslag. Man skal normalt sætte denne her ind i dem her, men den passer ikke, for den passer lige nøjagtigt nu her, og så vil den jo så ikke passe. Det jeg så har fundet på af løsning, det er simpelthen, at jeg har købt nogle virkelig stærke magneter. Og det er så min plan, at jeg vil sætte dem på, lægge dem her ind i denne her, og så en lille metalplade. Og så tror jeg, at jeg vil sætte metalpladen inderst, for at det giver bedst mening. Men det er simpelthen det, der skal laves, fordi som du kan se her, når jeg åbner den, og når jeg sådan ligesom skal bladre i den, så kan den falde ud. Og sådan sidder ikke ordentligt. Så det kunne være fedt nok, hvis det sådan var nogle magneter, der lige holdt fat i det her. Fordi så kan man nemlig bruge de her rum inde bagved. Dem kan man så bruge til at holde, hvad hedder sådan noget, her løse papirer i, eller whatever du nu har brug for at have i. Så planen er, at vi skal skære. Jeg har fundet i en affaldscontainer, fandt jeg sådan noget, jeg tror det er stål det her. Og det tænkte jeg, man godt lige kunne skære et par hjørner af og bruge til det. Og spørgsmålet er, om jeg skal prøve at klippe det med sådan en stålsaks, eller om jeg skal skære det med en dremel. Det kan jeg ikke helt finde ud af med mig selv lige nu. Jeg har nemlig sådan en saks her, og det vil faktisk være nemmere, hvis jeg kan klippe med den, end at jeg skal til at i gang. Jamen det kan man, ej, og det går bare. Som smør, Else. Det er noget bedre, end jeg skal skære med sådan en dum drem, fordi så er der jo gnister ud over det hele og alt sådan noget lort. Ja. Så dem vil vi gerne lige låne. Så hvis jeg lægger sådan en ind, for eksempel her. Klippet metallet. Og nu er omslaget fikset, så det ikke falder ud. Det følger med bogen. Og det smarte er, at man bare lige kan åbne her. Så kan man lige lægge et eller andet hernede, hvis det er det, man vil. Om det holder, og om jeg er tilfreds med det, det ved jeg ikke. Fordi det er som oftest sådan noget, man lige er nødt til at prøve det af. Og prøve ved det. Er det æstetisk smukt og med lækker finish og sådan nogle ting? Nej, det er det overhovedet ikke. Men det er mig, der har lavet det. Og det er jeg sådan set godt nok tilfreds med. Jeg synes, det her det er en fin læring i, at nogle gange er at fikse tingene også bare, at man ligesom gør et eller andet. Og jeg har en kæmpe stor glæde i, at denne her er lavet med noget, jeg selv, du ved, har udtænkt og sat i værk. Og så kan det godt være, at det ikke er det bedste i hele verden, og det kan godt være, at man gør 1000 andre ting. Og flere, der også sådan har skrevet, du kan da bare sy et større omslag, eller jeg kan lave et til dig, eller du kan købe, eller ja, men nu var det her, jeg havde. Og det her, jeg vil gå med, så nu var det det, jeg fik lavet. Og jeg ved ikke, om jeg er tilfreds. Jeg aner ikke, om jeg er tilfreds. Men jeg er i hvert fald i processen nu, og nu skal det prøves af. Nu skal jeg prøve, om det virker i praksis. Fordi der er nogle
få ulemper ved det. Jeg prøvede at lave sådan metalskin, der holdt på, men så synes jeg, den blev lidt for bulky. Den her finish her kunne jeg nok godt have gjort lidt bedre, og den kommer nok til at skarve lidt, men det er også bare meget hyggeligt. Den er også blevet en lille bitte smule tyk hernede på grund af metallet, og den er tyk i hver hjørne, fordi at magneten ligger ovenpå. En fordel er dog, at jeg kan tage kuglepinden til at sidde der, hvis jeg gerne vil det, eller her. Og jeg er lidt i tvivl om magneterne, de kommer til at falde ud. Men det må vi se. Det er altså kun et spørgsmål om at få brugt denne her, og få gået med den. Og så må vi se, hvad der sker. Det var i hvert fald fedt at få ud af mit system. Jeg har gået og tænkt over længe, at jeg gerne vil lave den. Gerne vil prøve at lave det på den måde der, og nu har jeg fikset det. Og I har været med på rejsen. Det har været sådan en af de her videoer, som jeg har haft svært ved at få ud af systemet. Jeg ved ikke, hvordan jeg forklarer det, altså for at det giver mening, men det er som om her på det sidste, at der har været nogle videoer, som bare har siddet fast i mit system. Jeg kan ikke få det ud. Der er gået forstoppelse i hele mit mindset omkring at lave YouTube-videoer osv., og det er noget, det er ikke den måde, jeg gerne vil have, det skal køre på. Den måde, jeg gerne vil have, det skal køre på, det er, at vi bare skal få delt vores tanker og delt. Ja, nu sidder jeg og siger vi. Det passer jo heller ikke, fordi det er mine tanker. Jeg skal have delt mine tanker, jeg skal have delt det, der er mig på hjerte og sådan nogle ting. Og der har det bare været sindssygt svært for mig på det sidste, føler jeg, et eller andet sted, du skal vide, og sætte ord på, og sådan lave det. Og jeg kan ikke helt finde ud af, om det er så fordi, at jeg bruger rigtig, rigtig meget energi lige nu på at formulere mig, og på at tænke, og på at sådan, du ved, være på arbejde, og sådan kommunikere ud der, fordi at det kan godt være nogle gange en lille bitte smule hårdt, og sådan forklare sig, forstået på den måde, at der kan være nogen, der kontakter mig med nogle komplekse ting, som jeg skal prøve på at forklare, og jeg er ikke helt sikker på, at jeg selv forstår det helt endnu, så derfor så kræver det bare rigtig, rigtig meget af mig. Og det kan jeg så mærke, at jeg kan ikke rigtig, som om jeg ikke rigtig har energien til så også at lave en video, som forklarer noget, jeg gerne vil forklare, fordi at jeg på en eller anden måde er sådan fedt op med det. Ja, jeg håber, det giver mening. Det lader jeg være med. Det er sgu ikke sikkert, det her det kommer med redigeringen. Eller også så gør det. Eller også så skal jeg bare. Ja, det ved jeg. Det er en evig kamp, synes jeg, det der oven i hovedet med. Hvad skal man have med? Hvad skal man holde ud af det? Hvad skal man lade være med? I hvert fald så kan jeg krydse det her af min liste over ting, som jeg går og har det lidt stresset over, at jeg gerne vil nå at få lavet. Tusind tak, fordi du kiggede med på denne her video. Kan du have det rigtig godt. Vi ses igen. Hej hej.